Vi vil gerne undersøge tangenthældningerne for funktionen f af x lig x i anden. Jeg starter lige med at opdele siden her, og så tegner vi lige grafen for funktionen f af x lig x i anden. Den er her. Heroppe der vælger jeg lister af regneark, og så skriver jeg x0 her. Og herhen skriver jeg tangenthældning. Ideen er så, at vi herhen skal have tegnet en tangent. Vi vælger geometri. Der punkter og linjer, tangentlinje. Så trykker jeg bare på grafen og trykker bare et vilkårligt sted. Så kan jeg så, hvis jeg højreklikker her, når der står punkt på, vælge koordinater og ligninger. Så kan jeg selv vælge, hvad punktet skal være. Jeg dobbeltklikker og skriver -2. Så kan vi se her, så x-værdien den er -2. Så nu har vi tegnet tangenten igennem punktet -2,4. Så x-værdi herhen den er -2. Det vi så vil skrive herhen, det er tangentens hældning. Men tangent det er jo en ret linje, og her der står forskriften for den rette linje. Og vi husker på, at det der står foran x'et, det er hældningen. Så hældningen her, den er -4 i det her punkt. Det næste vi gør, det er så at vælge en ny x-værdi. Det kunne være -1. Der kan vi bare trykke herop, dobbeltklik, skrive -1, tryk enter. Så kommer vi ned i punktet -1,1, og tangenten er her. Og så kan vi læse her ud fra forskriften for tangenten, at hældningen er -2. Sådan fortsætter vi. Jeg vælger x-værdien 0, dobbeltklikker, sådan der, så kommer tangenten hernede. Bemærk, den er vandret, og vi ser altså forskriften, den hedder y lig 0, så hældningen den er 0. Og jeg vælger 1, gør det samme. Her bliver hældningen 2, x-værdi 2, hældningen den bliver 4. Og så stopper jeg her. Hernede der vil jeg så gerne have mine punkter heroppe fra ind i et koordinatsystem. Så vi vælger diagrammet statistik. Som x-værdi vælger vi x0, og så har vi tangenthældningen oppe her. Så vi kan her se, at hvis x-værdien den er -2, så var tangenthældningen -4, og så videre. For at undersøge systemet i de her punkters beliggenhed, der går vi hen og siger undersøg data, vælger regression, og så vælger man den regression, der ser ud til at passe til punkterne her. Og vi kan godt se, at punkterne ligger ret godt på sådan en ret linje, så vi vælger lineær regression, og her får vi så forskriften y lig 2x. Så systemet for tangenthældningerne for den her funktion, den er altså, at tangenthældningen er 2 gange x-værdien.